Velkommen til. I den her video der skal vi unboxe en hel sending fisk. Jeg har lige været ude hos Bonny Dyrecenter i Værløs og hente den her sending, og der er rigtig mange spændende fisk, som vi skal pakke ud og tale om i den her video. Jeg håber, I har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist, tips og inspiration. Så er jeg ankommet til Bonny Dyrecenter i Værløse for at hente de fisk, jeg har bestilt. Og som I kan se, så roder det en lille smule, og det skyldes, at de har pakket en hel masse fisk ud selv også. Nogle af dem kan I se på skærmen bag mig lige om lidt, og så er der også nogle senere i videoen. Så har de altså også fået den her Aurana i størrelse 60+, som lige skal gå her midlertidigt. Virkelig en stor, flot fisk. Fordelen ved at kunne bestille fisk på den her måde, og andre dyr til akvariet naturligvis, er, at du får et meget, meget større udvalg, både inden for den enkelte art, men også hvilken størrelse på den konkrete art. Først løber vi lige hurtigt igennem, hvad der er ankommet. Og lad os så komme i gang. Og når vi sætter fisken ud, skal I nok få mere information omkring de konkrete arter. Lad os så se på dem. Her har vi en masse L200. 5 styks. Rigtig fine. Dem bestilte jeg faktisk også sidst, men de var desværre ikke tilgængelige. Super fine. Og så har vi her røde regnbuefisk. Dem bestilte jeg faktisk også sidst, men de kom desværre heller ikke med så godt, at de er nu. Der skulle også gerne være 5 styk, så vi kan komme op på 10. Rigtig fint. Og så har vi her gubbihunder, der skulle gerne være 10 styk, i alle mulige forskellige farver. Rigtig fint. Og små blå rejer. Det er faktisk også nogle, jeg bestilte sidst, som ikke kom. Rigtig flotte også. Så er der en hel masse ligesom zebrasnegle, de er bare pakket ind her. Men dem kan man ikke se. Og hvad har vi her? De røde ciklider. Super flotte. Ikke helt så store, som jeg havde regnet med. Men det er nu meget godt nu, hvor de skal gå i karantæne eller midlertidig akvarie, indtil det nye Malawi ciklidakvarie er klart. Men virkelig flotte. Og så har vi her 5 gubbihanner. Også rigtig flotte. Og den næste her er Agara flavatra i små størrelser. Rigtig fine. Dem glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal blandet have dem i det kommende aquascaping akvarie og i planteakvariet. Så har vi flere ciklider. Her, de gule ciklider. Samme størrelse som de andre, så det er jo rigtig fint. Lidt mindre, end jeg havde regnet med, men i og med de samme størrelse som de andre, så er det jo rigtig godt. Jeg glæder mig helt vildt meget til dem her. Eller til hele ciklideprojektet i det hele taget. Virkelig flot og spændende. Og så har vi de sidste ciklider, jeg har bestilt i den her omgang. Fra Yellow Reef. Super flotte. Afre fra Yellow Reef. De her ser ud som om, de er lige en tand større. Virkelig flot. Og endnu en bestilling fra sidste gang, som nu er med. Micro Spider Crab. 6 styk. Det er svært at se, for de er virkelig små, men virkelig, virkelig fine, de her bitte små krabber. Spændende. Så har vi her almindelige røde neonfisk. Det er til planteakvariet for at fylde lidt der. Jeg tror, der er en 20-30 stykker i, så der skulle gerne være 50 mere her, så det fylder lidt mere. Rigtig fint. Og så til sidst, men ikke mindst, selvom de er ret små. Små grønne rejer.
Dem er jeg spændt på at se, hvor grønne de er, når de falder til ro i akvariet. Men rigtig fine. Super. Så skal vi til at lægge dem i akvarierne, sådan så at de kan tilvænne sig vandet, og vi kan sætte dem ud. Jeg placerer alle poserne op i de forskellige akvarier, hvor fiskene skal gå, i hvert fald i en halv time, så de kan vende sig til temperaturen. Forud for at fiskene ankom, har jeg selvfølgelig sørget for at rense akvarierne, skifte vand osv., sådan så jeg ikke er nødsaget til at røre ved dem her i den første tid efter, at fiskene er kommet i, da det kun vil stresse dem yderligere. På den måde får de fred og ro til at vende sig til deres nye omgivelser. Samt selvfølgelig de andre dyr, de skal gå sammen med i de her akvarier. Gubierne her er i øvrigt tiltænkt til det akvarie, som vi snart skal sætte op her på YouTube-kanalen, som en del af vores begynderguide-videoserie. Så hvis du ikke allerede abonnerer på YouTube-kanalen, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Det er helt gratis, og så går du ikke glip af nogle kommende videoer. Og der bliver altid udgivet mindst en ny video om ugen. Forhåbentlig fremover vil det være lidt oftere. Om ikke andet så flere små klip på Facebook og Instagram. De her ciklider er i øvrigt kun cirka halvdelen af dem, vi ender med at have i akvariet. Jeg er ved at finde nogle flere, og jeg ser rigtig meget frem til, at Malawi-akvariet kommer op og kører, så vi kan flytte dem over og vise dem frem til jer. Men resten af cikliderne kommer først, når akvariet er klar, så de kan komme direkte i, så kommer alle sammen i på én gang. Og hvis du ikke har set videoerne omkring Malawi-projektet, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Jeg lægger links i beskrivelsen til denne her video. Og nu kommer der lidt mere aktivitet i planteakvariet i form af de her garaflavatraer og om lidt neonfiskene. Hvis du vil se, hvordan det her akvarie er sat op, høre om CO2-anlægget osv., så vil jeg anbefale dig at se videoen. Der er et link i beskrivelsen. Og som sagt giver vi lige alle fiskene en halv time til at tilvænne sig temperaturen i akvarierne. Hvis du også godt kunne tænke dig at bestille fisk på den her måde, så kontakt Bonny Dyrecenter Værløse og bed om at komme på fiskelisten. Du kan sagtens være på fiskelisten uden at bestille nogen fisk, men så har du i hvert fald muligheden. Og som sagt, så er fordelen ved at bestille fisk på den her måde, at man får et meget større udvalg af forskellige arter og forskellige størrelser på de konkrete arter. Det er også en rigtig god måde at få anskaffet sig noget, som alle mulige andre ikke har, eller noget, som dyrehandlerne ofte slet ikke vil tage hjem. Hvis man er på fiskelisten, så vil man ca. 4-5 gange om året modtage en e-mail med listen, hvor man så kan bestille fra. Vælger man at bestille nogle fisk, så skal man så afhente dem i butikken samme aften, de kommer hjem. Nu har alle poserne ligget i de forskellige akvarier i hvert fald en halv time, så temperaturen i poserne skulle meget gerne være den samme som i akvarierne på nuværende tidspunkt. Vi starter med at sætte L200-mallerne ud. De er fra Sydamerika og bliver op til ca. 19 cm. Fiskene er pakket i udlandet og har derfor været i de her poser i rigtig lang tid. Derfor ønsker vi at få dem ud, når vi først åbner dem, hurtigst muligt. Og vi vil samtidig heller ikke have vandet med over i akvariet. Og det er derfor, jeg sætter dem ud på den her måde. Som en del af begynderguiden, så skal vi nok lave en video, hvor vi viser, hvordan man sætter dem ud, når man henter dyrene ned i sin lokale akvariebutik eller dyrehandler. Og det her er faktisk en af de få sådan rigtig grønne ferskvandsfisk, man kan få. Men måske kender du nogle andre, i så fald må du rigtig gerne dele det med os alle sammen i kommentarfeltet. Og så er det de fem røde regnbuefisks tur. Røde regnbuefisk bliver op til omkring 15 cm, og de stammer fra Indonesien. Og så altid for at tjekke, at der ikke er nogen dyr tilbage i poserne, især når de er så små her. Så er der de små grønne rejer, som bliver op til omkring et par centimeter allerhøjest, og de stammer fra Asien. Så er der de små krabber, som hedder Thai Micro Spider Crab. De stammer fra Thailand og bliver cirka en centimeter. Så er det blevet de røde zebracikliders tur. De stammer fra Malawisøen i Afrika,
Hunnerne bliver op til omkring 10 cm, og hannerne kan blive op til små 13 cm. Og så de gule ciklider, som også kaldes electric gold, de stammer også fra Malawisøen i Afrika og bliver omkring 10 cm, hannerne lidt større. Og i de akvarier, hvor cikliderne skal gå, indtil det nye Malawi-akvarie er klar, der har jeg sat nogle cavity stones ned, så der kan begynde at gro alger på dem, og samtidig har cikliderne noget at gemme sig i. Så er det de små blå rejer, som oprindeligt stammer fra Taiwan. De bliver også omkring 2 cm måske lidt større, og de kaldes Blue Velvet Shrimp. Så er der de røde neonfisk, som stammer fra Sydamerika og bliver omkring 3 cm. Og det er en kardinal tetra. Så er der Gara flavatraerne, som bliver op til ca. 8-9 cm. De stammer fra Asien. Så er der handgubierne, som oprindeligt er fra Sydamerika. De bliver op til ca. 4 cm. Og her hundgubierne, de er selvfølgelig også fra Sydamerika oprindeligt, og de bliver op til 6 cm. Så har vi alle de her små snegle. De bliver op til små 3 cm og stammer fra Afrika. De fleste af dem skulle gerne se lidt anderledes ud end zebrasnegle, men ellers skulle det være meget det samme. Og I kan her se, hvordan nogle af dem ser ud. Det er sådan set bare for at have et lidt andet udseende på sneglene end almindelige zebrasnegle. Og jeg fordeler de her små snegle ud i forskellige akvarier, dog undgår jeg dem, hvor der er Helena-snegle i, da de her snegle er væsentligt mindre end de normale zebrasnegle, man køber. Som I kan se, er rigtig mange af dem kommet i planteakvariet, og der må være nogle alger på, som rejerne er helt vilde med. Men som I kan se, så har neonfiskene og Gara flavatraerne det, altså også rigtig godt i det her akvarie, og de er rigtig fint aktive. De røde regnbuefisk, som I kan se her, har det også rigtig fint. De blander sig allerede med de større, og nogle af dem er begyndt at få godt med rød farve. Men der går nok lidt tid, før de kommer til at ligne de andre. De røde og de gule ciklider har det også rigtig fint blandet sammen i det her akvarie. De så unge er ikke nogen slås endnu. Og der går ikke længe, så begynder de rigtig at få farve. Lige nu er de lidt blege, da de stadigvæk lige er kommet i. Gubierne har det også godt. Som I kan se her har jeg smidt nogle snegle i. Jeg tror lige, jeg hjælper dem med at vende sig om, selvom nogle af dem har vendt sig og er gået i gang med at kravle rundt i akvariet. De små krabber er virkelig små, og de er virkelig svære at få øje på i akvariet, men virkelig sjove. Det er nu dagen efter, og som I kan se, har gubierne det godt. Alle sneglene er også kravlet væk. Det var de sidste, vi satte i går, og de har det altså alle sammen godt. Der var en enkelt hundgubi, der var død, da jeg stod op i morges, men ellers har alle sammen det godt. De afrikanske vifterejer fra sidste video med nye fisk har det også godt. I kan bare se mange af sneglene, de sidder her på træroden og andre steder i akvariet. De små røde tetraer, Amandae, som I kan se, har det også rigtig fint. Og de ankommer også i sidste video om nye fisk, der er et link i beskrivelsen. Så det ser rigtig godt ud. Hvis vi fortsætter til akvariet her ved siden af, hvor to af cichlidearterne går, så har de det også rigtig fint. Nu er det lidt skræmt, fordi jeg kommer hen med kameraet, og de har heller ikke helt vendet sig til mig endnu. Men så sent som i går aftes, eller i nat var det i virkeligheden, der fodrede jeg dem, efter de kun havde været i akvariet i cirka 4 timer, og de kom alle sammen op i overfladen og spiste. Så det tegner rigtig godt. Så har vi de sidste cichlider hernede, afræerne fra Yellow Reef. De har det også rigtig fint. De er lidt svære at se, og der er heller ikke så meget lys på, men de har det alle sammen godt.
Og i det her akvarie er der en enkelt af sneglene, der ikke kravler rundt endnu, men de andre er aktive. Det er jo også i det her akvarie, hvor at de blå rejer er. Jeg har set dem, men jeg kan ikke lige finde dem nu. Og så er det jo også i det her akvarie, at L128-malerne går. Det var i øvrigt den her HMF-filtersvamp, hvor jeg skar mig i fingeren og skulle syes, da jeg lavede hullet, hvor røret fra pumpen kommer ud igennem svampen. Alle L128'erne har det godt, de er vokset rigtig meget. Jeg glemte bare at filme dem, da jeg havde dem fremme, fordi jeg skar mig i fingeren. Og lige så snart, at den her filtersvamp er kørt til, så fjerner jeg selvfølgelig de to små indvendige filtre, I kan se i baggrunden. Det vil nok også gøre det nemmere at få øje på både maler og rejer. Og som I nok har bemærket, så har jeg også lavet nogle anubiasplanter stå i det her akvarie, så jeg kan sikre mig, at cichliderne ikke spiser dem. Det bør de ikke gøre, men bare for at være sikker, så tester jeg det lige her, da det er planen at sætte de her planter med over i det nye Malawi-akvarie. Jeg har også tænkt mig lige at sætte en hammerslået og nogle velicinerier ned i det her akvarie, da de skal med over i Malawi-akvariet, hvis ikke de spiser dem. Hernede hos afrasikliderne, der står også en anubiasplante for at teste, om de vil spise den. Det bør de dog ikke gøre. Hvis du undrer dig over, hvorfor den er i potte stadigvæk, så er det fordi, den skal bruges i det nye Malawi-akvarie. Det er en af de sidste planter, jeg har tilbage fra vores levende hobby, akvariekonkurrencen, hvor jeg fik en fin tredjeplads. Hvis du vil høre mere om den konkurrence og se hele eventet sådan set, så vil jeg anbefale dig at se videoen fra vores levende hobby. Der er et link i beskrivelsen. Og i det her akvarie smed jeg også nogle snegle i. De er lidt over det hele og har det fint. Rejerne kan I se sidder herinde på filtersvampen blandt andet. De har det også fint alle sammen. Krabberne derimod kan jeg ikke rigtig finde. De er her jo nok et sted, men de er simpelthen så små, at de er virkelig svære at se. Inde i 360 liters move-akvariet kan I se, at L200-sugemalerne også har det rigtig fint. Og jeg synes virkelig, at de her L200 er en virkelig flot malle. Og som I kan se, så har de nye små røde regnbuefiske også rigtig godt. De er blandet her med de store røde regnbuefisk, og de spiser alle sammen rigtig flittigt. Og det er altså stadig kun dagen efter, de kom i. Og som du formentlig kan se, så går der også lemon tetra i det her akvarie. Det var nogen, jeg bestilte sidst, der blev bestilt fisk på den her måde. Hvis du vil se videoen med de fisk, der ankom der, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Der er et link i beskrivelsen. De røde neonfisk har det også rigtig fint. De er lidt skræmt over, at jeg kommer med kameraet nu, men de er blandet rigtig fint med de store neonfisk, der var der i forvejen. Og allerede i går aftes, der svømmede de rundt i hele akvariet. Jeg har lige tændt lyset nu, og det er nok derfor, at de er en lille smule skræmte. Det samme gælder Gara flavatrene, der ligger blandt andet en der på bladet. De har det også rigtig godt og er fint aktive. Til gengæld så prøv at se her, hvad alle amanorejerne blev ved med at gøre. Og trække det her soil powder fra Tropica ud i det hvide sand. Mega irriterende, men det var nok lidt forventet, at det ville ske. Men jeg er stadig helt vild med udseendet på det her akvarie. Jeg synes, det er blevet så vellykket. Husk, at du kan se, hvordan det hele er sat op med det CO2-anlæg, hvordan bundlaget er lavet og planteøerne. Der er et link i beskrivelsen. Det er altid en stor fornøjelse at få nye dyr i akvarierne. Det var alt for denne gang. Jeg håber, I har syntes om videoen. I så fald må I rigtig gerne like den. Skriv også gerne en kommentar eller et spørgsmål, hvis I har nogen. Tusind tak, fordi I så med, og på gensyn i næste video.